I dag er vi taget til Sorø Bibliotek og se om vi ikke kan fange en ørred. Det tegner sig meget godt, og fiskene springer meget oppe og ringer og sådan noget. Så vi må bare se. Jeg har taget min kammerat Alexander med, og ja, han er også rigtig glad for at fiske og sådan noget, så vi må bare se om det ikke bliver til noget i dag. Nu har vi lige prøvet at skifte spot, før der var vi helt dernede. Og så prøver vi lige at se i det her lille hjørne, om det ikke kunne give lidt. Vi har i hvert fald fisket lidt vand af, ikke også, Alexander? Ja, det har vi, så vi prøver bare igen. Nu må vi se, om det her sted det er bedre, eller... Ja, ellers må vi prøve at gå videre. Godt, vi har fundet et spot herovre, som der var lige bid før. Alexander tog lige på min stang, og der var altså lige bid før, så... Og jeg har taget UL-stangen i brug. Og så har jeg taget sådan en sort og lyserød på. Så vi må se, om det ikke giver et eller andet der sted. Der var i hvert fald lige hug før, hvor det i hvert fald kunne mærkes. Så ja, vi må fiske videre og se. Tak fordi I så med i den her video. Vi fangede desværre ikke noget, men det gjorde min bonusfar Danny. Han fangede 2 fisk, og de var sådan okay store. Det var 2 regnbueørreder, og så har vi fundet nogen, der også havde fanget en guldørred, og den var rigtig stor. Så, men vi har mest været her, og så har vi været nede i den anden ende dernede. Så tak fordi I så med. Knæk og bræk derude.